Ja, goddag. Mit navn er Mads Palsvig. Jeg er formand for det nye parti Jorden Fod i Kundskab. Dette er quiz nummer 2, hvor vi finder ud af, hvor JFK er du. Der er 10 spørgsmål. Du skal svare ja, nej, ved ikke. Har gerne en et stykke papir og en blyant klar eventuelt. Og vi skyder fra hoften her. Jo. Spørgsmål nummer 11. Skal grønne afgifter på el og vand halveres, og det tabte proveny herfra dækkes af virksomheder efter en formel, der måler deres omsætning i Danmark? Spørgsmål nummer 12. Skal antallet af kommuner tilbage til 300 fra de nuværende 100, og skal de 1756 sogneråd aktiveres igen i samfundsøkonomien? Spørgsmål nummer 13. Skal mindst 25 arbejdspladser lægges ud til hvert sogn til gavn for beskæftigelsen i de mindre lokalsamfund? Spørgsmål nummer 14. Skal der være øget adgang til deltidsjobs, nedsat tid, flekstid og 7-7 ordninger, det vil sige 7 dage arbejde, 7 dage fri, i den offentlige sektor? Spørgsmål nummer 15. Skal regler om habilitet indføres i Danmark? Altså, skal en borger have krav på, at en klage over en offentlig eller privat virksomhed bliver vurderet af en instans med et flertal af personer uafhængige af den serviceudbyder, som borgeren klager over? Spørgsmål nummer 16. Skal der være lettere adgang til folkeafstemninger og mere direkte demokrati? Spørgsmål nummer 17. Skal politikere, der stemmer imod deres valgløfter, kunne ekskluderes fra Folketinget? Spørgsmål nummer 18. Skal personer, der er medlemmer af loger, hvor der aflægges hemmelige eder, og hvor disse ikke ved, hvilken selvbestemmelse det er, de giver op, før de kommer rigtig langt op i graderne, skal disse personer og medlemmer af loger, skal de have lov til at være i Folketinget, være dommer og have ledende stillinger i centraladministrationen og politiet? Spørgsmål nummer 19. Skal Danmark kunne deltage i falske flag operationer? Et falsk flag, det er for eksempel et angreb, man laver, hvor man klæder sig ud som fjenden og påstår, det er dem, der har lavet det, så man har det som undskyldning for, at man kan angribe dem, man egentlig ønsker at angribe. Eksempler på det er Operation Gladio og Operation Northwoods. Det vil jeg anbefale at slå op, hvis I allerede kender til det. Spørgsmål nummer 20. Skal alle lande, også NATO-lande, overholde Genève-konventionen for krigsførsel? Jo, og så er det jo så, hvordan vi så ligesom skal score det her. Jo, jamen det er sådan, at JFK's holdning er tilkendegivet ved et ja på 8 af de her spørgsmål, og det er 11 til 17 plus nummer 20. Spørgsmål 18 og 19, der er det JFK's holdning, det er et nej. Og nummer 18, det er altså, at medlemmer af loger skal ikke have lov til at være i Folketinget og dommer og ledende stillinger i centraladministrationen og politiet. Og spørgsmål nummer 19, nej, Danmark skal naturligvis ikke have lov at deltage i falske flag operationer. Tak for denne gang. Det var quiz nummer 2. Jeg håber, du er frisk på en mere en af dagene. Nej, jeg skal også lige sige lynhurtigt, mens jeg husker det, at hvis du har, man får 1 point for at svare ja, og 0 point for ved ikke, og minus 1 for der, hvor man har svaret det modsatte af JFK selvfølgelig. Hvis du får 7, hvis du har 7 rigtige, set fra JFK's synspunkt, så mener vi, du er klar til at give en vælgererklæring, og det kan du gøre ved at sende en tom e-mail bare til folketingsvalg@jfk21.dk. Og hvis du gerne vil vide mere om nogle af de tanker, der ligger bag, de tanker, vi har gjort os, da vi har lavet det her partiprogram, så er en god ting at kigge på vores Facebook-side, Jorden, Frihed, Kundskab, og kigge på kl. 21, hvor vi lægger nogle dokumentarfilm ud under titlen JFK University. Tak for nu.